ikke nuttet længere. Hvis bare pindsvin var her. Alexa? Er du klar til at møde frugttyven? Det er ikke rigtigt et ja eller nej spørgsmål, Alexa. Gør jeg det? Det ser det ud til. Har jeg lyst til det? Egentlig ikke. Skal jeg gøre det? Sikkert, hvis jeg gerne vil se mine venner igen. Bare sig ja. Ved du hvad? Det er ikke så slemt at være ged. Det er ret sjovt at springe rundt. Min pels er blød og varm, og horn er tydeligvis seje. Men min mund smager af våde gamle sokker. Det er en speciel smag. Du vender dig til det. Aska, hvor er du? Pindsvin, jeg kommer! Spørg mig, om jeg er klar igen. Er du klar til at møde frugttyven? Ja, jeg er! Flot, virkelig flot. En lavine, hva'? Det lader til, at den her farmer ikke kan passe på sine afgrøder. Max? Er du frugttyven? Jeg kan ikke bekæmpe min ven. Han er ikke din ven længere. Han er dit værste mareridt. Afslut det, Oscar. Jeg hader det her spil. Og jeg er klar til at trække stikket. Vær sød og gå væk. Patetisk. Det her er forfærdeligt. Nej! Det ser ud til, at du løber tvær. Hvad? Oscar! Det er et spil, dit fjols. Du har 3 liv. Ja, det er da trods alt en lille trøst. Hvad er der galt? Slip mig fri, frugttyv! Så ikke en frugtelig god idé. Hans ordspil er utrolig. Game over. Jeg er ked af det, men du skal have dine grøntsager! Ja! Vi slog den! Ha' mine grøntsager. Den var god, Oscar. Undskyld, jeg dolkede dig. Nej, du var sej. Jeg er glad for, at du ikke lod vampyren få mig. Jeg vidste, at du kunne klare det alene. Tak, pindsvin. Og lad os så komme ned herfra. Det her bjerg har en sær energi. Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.